Michael, Grimbet Gaming, tredje gang og lykkens gang. De er ved at lave noget herude, og de sidste 3-4 gange, jeg har forsøgt at optage det, så er det store bord kommet frem, og vi snakker så bredt og så langt, ligesom mig i weekenderen. Not really. Okay. Sidste gang snakkede vi, jeg tænder lige den der, så ser det flot ud. Om, I kan høre det. Grimbet! Nej. Om tid til turneringer. Og der var der forskellige holdninger, blandt andet, jamen, så er det jo turneringen, der har sat nogle forkerte tidsbegrænsninger. Nej. Turneringen sætter en tidsbegrænsning, så skal du melde dig til, hvis du kan overholde det. Færdig slut. Min holdning. Husk det, når jeg siger det her. Det er min holdning. Jamen, det er bare ærgerligt. Ja, især for ham, der spiller imod ham, så risikerer han at spille mod 3 death her, 4 death her, og få 4 halve spil og et spil, hvor han faktisk kan spille spillet. Nej, få styr på din her, helt ærligt. Jeg har lige selv startet med en ny her, så der kommer umiddelbart ikke så mange figurer i, men det kan være, at den skal udvides på et tidspunkt. Jeg skal den nok jo. Gamers ADHD, ikke? Vi kender det. Så er der nogen, der skriver, at så må folk lære det, eller så skal de blive væk, indtil de bliver dygtige. Ja, og den er farlig, for så risikerer vi at skræmme alle nye spillere væk, der gerne vil spille Death. Jamen skal de så ikke bare tage et halvt år længere tid hjemme i klubben og lære af de gamle, eller finde ud af, hvordan de kan gøre det hurtigere? Jo og nej. Vi har brug for dem til turneringerne. Vi skal blive bedre til at melde os til turneringer. Det er en helt anden snak, den kommer vi ind på igen. Men vi skal også være inkluderende. Og hvordan gør vi så det til en turnering, hvor der er en tidsbegrænsning? Og det er der bare, fordi det er en turnering. Der er tidsbegrænsning. End of story. Det skal ikke diskuteres mere. Klokkeur. Wow, Michael. Dygtig. Skakur. Enten det er på telefonen, enten det er en smart klik, som man har vudt at købe, eller hvad det nu end er, vil være den bedste idé. Synes jeg. Dog er det jo ærgerligt, hvis der er en, der spiller en hurtig her, kontra ham, der spiller den der, nu skal jeg ikke stå og vise alt det, jeg skal snakke om i dag, kontra den, som har en langsom her. Så ham med den hurtige her, han bruger måske kun, lad os sige, 40 minutter på at bruge spille alle time 5 runder. Wow, han ved lige, hvad han skal. Og så har du ham med Death herren, som der skal bruge 1,5 time, måske mere. Hvad gør vi så? Har man bare den 1,5 time? Det er så mange spørgsmål, og som jeg ser det, er klokkeuret, den bedste løsning, som vi kan gøre. Og så skal vi så bare ud i den næste diskussion. Hvad skal der ske? Er det en major loss? Er det en minor loss? Er det en draw? Eller hvad er det? Det skal vi ikke snakke om i dag. Men I må godt faktisk lige smide hernede på YouTube, og ikke ind på Facebook, fordi så får jeg ikke alle jeres kommentarer med, fordi jeg poster den måske flere steder, den her jo. Men skriv lige nedenunder, hvad I synes. Hvad skal man have i straf for at bruge al sin tid? Punktum. I dag skal vi snakke, og inden vi skal snakke, så husk lige at trykke på subscribe-knappen, så kan I nemlig se de nye videoer. Især hvis I trykker på den der klokkeknap der, så får I også sådan bing på jeres telefon eller computer, eller hvad det nu er. Så får I opdatering om det. Vi skal snakke om Broxyr. Jeg spillede på et tidspunkt Death Corps of Creek her, og der havde jeg, kan selvfølgelig ikke huske, hvad de hedder nu, det er super dårligt planlagt, så nogle små radiostyrede bomber. Og der var jeg sådan lidt, jeg skal lige prøve dem, jeg gider ikke gå og købe dem, så jeg brugte dem her. En 1-76, 20 mm kampvogn. Den er cirka samme størrelse, som den er. Den var lidt støvet. Og det er jo ok, hvis man skal prøve en figur et par gange. Nu starter de igen, eddermame. Vi prøver lige at se, om vi kan gå igennem det her. Og jeg kan lige skrue lidt op for stemmen. Det er okay et par gange, synes jeg.
Jeg har ikke et antal på, hvad et par gange er. Men er det ikke ok, at man lige prøver en figur eller to, inden man går ud og bruger flere 100 kroner, måske næsten 1000 kroner på en figur? Jeg gjorde det også på et tidspunkt med Alariel, da jeg skulle prøve en order her. Jeg spillede hende 2 gange, og så fandt jeg ud af, at hun passede RH ind i herren. Mortarion kan man også proxy, det er jo også en halvdyr figur, og ligger lige til højre benet. Men hvad må man proxy med? Er vi ude i legetøjsdrager? Er vi ude i gamle Dungeons and Dragons figurer? Er vi ude i Ringenes Herre-figurer til 40k? Er vi ude i War Machine figurer, som er Obliterators førstepladser fra turneringer? Eller hvad er vi ude i? Hvad må man bruge til proxy? Hvor tæt skal det ligge op af? Kan du bruge den her Børge Warjack til en Obliterator eller til en Terminator? Altså, hvor går grænsen? Er det her det her fine, lettere støvede Fellbeast med White King med Fellbeast, der er nok en taget, hvor han har knækket tungen. Han skal have noget lim. Hvad må den proxyes til? Kan det være en Black Dragon til Darkland Coven for eksempel? Kan det være en Dragon Prince med åbenbart lille Dragon Prince ovenpå? Hvad kan det være? Ham her med en god nums. Bob. Kan det være en Demon Prince? Kan det være en Primarch? Jamen, grøn drage. Den er ude af gummi. Hvad kan den proxys til? Hvad kan den her proxys til? Det er en Primarch. Det må det være. Hvor går grænsen? Og hvor går grænsen til turneringer? Skal det være den eksakte figur, du laver noget ud af og ændrer i? Skal det være en helt anden figur? Måske fra et tredjepartsselskab, der ikke er GV? Det skal vi ikke diskutere. Og så klister du alt muligt på, så den bliver flot. Og den er malet. Men modstanderen har ingen chance for at gætte, hvad det er, medmindre modstanderen har en viden om din hær, så han kan se, det kan kun være det, på grund af, at den har vinger, eller en jump pack, og den har den her autocannon, eller en elver ridder på ryggen, eller et eller andet, ikke også? Hvor går grænsen til en turnering? Må det være et stykke papir under ham her, fordi så er han en et eller andet figur med en trompet, eller et banner, eller måske lederen, hvor der bare står leder, eller banner. Det er ikke for at lave et personangreb for nogen overhovedet. Jeg tager erfaringer fra de turneringer, jeg har været med til, og der, hvor jeg ser og får idéerne til de her videoer. Det skal I huske. At jeg bruger jeres eksempler, det skal vi bare sige, han huskede mig. Hvor går grænsen? Skal det være Blackbot? Så ryger den på internettet nu. Der skal være den onde dæmonprins. Eller er det ikke OK? Hvor går grænsen? Hvad skal være OK at tage med som proxyer? Selvfølgelig skal TO godkende den, men hvor skal vi som spillere gå ind og sige, den kan jeg måske ikke tage med. Den går til hyggespil, men den går ikke til en turnering. Skal vi selv være kritiske over for det og sige, ved du hvad, til turneringen, der må jeg skulle lige købe en rigtig figur, klaske noget maling på, værsgo, du kan se, hvad det er. Jeg kan godt nogle gange, og jeg er selv blevet fanget på det, når jeg spiller med en, som der bruger proxyer, hvis det er noget, der ligner noget andet, og så tænker det er det. Selvom jeg udmærket er klar over, at han ikke kan spille med det, så er sådan lidt, det er jo selvfølgelig det jo. Så skal jeg gøre sådan og sådan. Så når han kommer ind, om det er dem her. Det vidste jeg godt. Men jeg ser noget andet, og så tænker jeg også med noget andet. Det kan godt være, at jeg vil være en gammel ski, og ikke kan huske en skid og sådan noget, ikke også, men jeg synes, det er lidt problematisk. Nogle gange, især til turneringer. Er det OK bare at tage en tryller og lige med et kranie i, og så er det en death-tryller, en necromancer. Altså, og hvor du tydeligvis kan se, det er en elver. Hvor går grænsen? Hvad skal vi selv tænke på, når vi sender billeder ind, for at få vores 100%
proxyer, eller vores proxyer, så alt kan være WYSIWYG og alt det der. Hvor går grænsen? Hvor meget selvkritisk skal vi være? Skal den bare have fuld skrald? Fordi så stiller jeg der bare med de billigste figurer, og så kalder det et eller andet. Det er jo det, de gør i Ninephage. Det må jeg ikke sige. Det er for sjov. Slap af. Slap nu af, mand. Det er for sjov. Jeg har spillet mod en Wood Elves her engang. Eller var det en Dark Elves her, som var en Wood Elves her, eller var det omvendt? Det kan jeg ikke huske. Og jeg havde 100% de figurer, jeg skulle have, fordi jeg skulle så GV-loyal, eller hvad kan man kalde det, at de figurer, jeg har, det er de figurer, du ser på bordet. Jeg kan godt proxy, men det er kun i et par spil, indtil jeg får den rigtige figur. Eller fordi jeg skal lige teste, om jeg overhovedet gider at bruge 1000 kroner på 3 figurer, eller sådan noget, ikke også jo. Så giv mig jeres tanker hernede under. Hvad er jeres holdninger til alt det med proxy, og hvor går grænsen, og hvad skal man selv vurdere, hvad skal man selv tænke på? Igen, husk, det er ikke et angreb på nogen, men jeg er nødt til at tage mine erfaringer og mine eksempler nogle steder fra. Jeg tager jo tit fra klubben her, fra de turneringer, vi er med til og sådan noget, så derfor er det ikke personangreb, det er jeg nødt til at sige 10.000 gange i hver video. Skriv jeres holdning. Vi snakker snart ved igen. Og har I en idé til en video, en diskussionsvideo, så skriv den også dernede. Vi snakkes meget ved snart igen. Gømbit Gaming, signing out. Hej hej.